Sidste sæson sluttede som et mareridt for Peyton Manning. Interessant hele vejen måske! Det gør Tracy! Det er en kæmpe fejl, han laver her, Peyton Manning. Nu er NFL's bedste spiller vågnet op til en ny mission. Denver Broncos mod Indianapolis Colts kommer nu. Peyton Manning betragtes som en af NFL-historiens bedste quarterbacks, men han har fortsat kun én Super Bowl-ring. Nu jagter han nummer 2, og med den måske også den uofficielle titel som den største nogensinde. Det her hold, han taler om Patriots, de kommer til at score nogle point, så vi er selvfølgelig også nødt til at score nogle point. Og det hænger jo så langt stykke hen ad vejen på vores gamle ven her, Mark Sanchez. Og problemet er, at i sidste uge, der var han middelmådig i bedste. Altså han ramte på ikke engang halvdelen af sin kast. Og sidste sæson var han på et tidspunkt nede, det var i uge 11, endda, hvor han havde fået noget erfaring. Der ramte han på under 38% af sin kast. Han spillede okay i playoffs, men hele sæsonen var en ørkenvandring for Mark Sanchez. Altså, Peyton Manning, han er skarp. Ja, du kan simpelthen se på den måde, han spiller på, altså, at han vil det her. Han vil have den ring, og den er så vigtig for ham at få, fordi at den ligesom cementerer fuldstændig, at han måske i hvert fald på nogle skala er den bedste nogensinde. Hans præstationer i de 2 første kampe i den her sæson har i hvert fald været ganske forrygende, også selvom holdet tabte i week 1 til Houston Texans. Ja, det var ikke hans skyld. Altså, han var, som vi kender ham. Altså, han kastede bolden rundt, fordelede den til sin receiver. Og som vi ser her, fantastiske tal, han har præsteret allerede i den her sæson. Hvem trækker det længste strå i bjergene i Colorado? Bliver det Denver Broncos, eller bliver det Indianapolis Colts, anført af NFL-historiens måske bedste quarterback, Peyton Manning? Se med efter pausen. De har altid været glade for at have flere tight ends, som kan bidrage på forskellige vis. I år har de 3 helt nye. Så går han efter Mars ned i... Han låser den med strakt arm lige i det sekund, den rammer hans hånd. Hvor er det vildt, det catch. Det kan ikke lade sig gøre det. Altså presopdækning, han laver et rigtig godt move på Revis, som trailer en lille smule. Og prøv at se justeringen. Det er overlegent, det der. Det er elegant. 4. down og goal. Alt eller intet. Det bliver alt. Eller hvad? Eller hvad? Den er touchdown. Og det er vist en af dem, der skal challenges. Det tror jeg godt, du kan regne med, Jens. Det er altså muligt at challenge boldens spot, altså boldens placering med mig ind, eller om den det skal altså bare kysse goal line. Han strækker den frem. Jeg tror faktisk ikke, den er der. Knæet det kommer meget hurtigt ned. Er Dallas Cowboys et godt eller et dårligt hold? De er stadigvæk et godt hold. Altså man skal passe på, at man ikke bliver fanget i al den her hype omkring, vi er 3 uger inden, og hvad sker der osv. De slår Houston Texans i aften. I den division, som de er i, det gør det faktisk forholdsvis nemt, selvom man ikke skulle tro det, at komme hele vejen til toppen, så kommer de i playoffs, og det er først der, man skal præstere. Det handler om december, det handler om januar, og der er Cowboys gode nok. De har sindssygt meget talent. De har rigtig mange gode spillere, men de er ikke godt hold. De er sådan lidt ligesom Real Madrid. De har galaksens største stjerner, men de spiller ikke ordentligt sammen som et hold. Og alle de her stjerner, de kan altså ikke gøre noget, når Romo han ligger på ryggen. De mangler en O-line. De har ingen, der blokker for Romo. Han skulle sagsøge dem. Vigtigt for Jets at få den ind her. Det er færdigt! Dustin Keller! Jets på vej mod sejren! Prøv at se Mark Sanchez. 3 touchdown-kast fra hans side i dag. Sikke en kamp, han spiller. Lad os få puslespillet på skærmen. Og som du måske kan se, når vi fjerner den sidste brik, så var det nummer 78 fra Dallas Cowboys, Leon Lett, og hans mareridtsagtige spil fra Super Bowl 27, hvor han bliver taklet lige før endzone af Bibi fra Buffalo
Bills. Om under 2 minutter, der får du et fyldigt sammendragkamp mellem Seahawks og Chargers. Og senere i nat er der Sunday Night Football. Dolphins mod Jets. God fornøjelse herfra. Dette program var produceret af Onside. Der er forskel på fodbold.